67 Victory Royales. Det er jo ikke nok. Vi mangler to. Så vi er på 69. Så, det er simpelthen målet i dag. Der er en ny Wild Week, som altid er den sidste Wild Week, der er i en sæson. Har de til vane med i hvert fald. Det er, at der er tilbud på alt. Exotic våben og sådan ting. Jeg ved ikke, om det er billigere at købe generelle ting, men Exotics er i hvert fald. Jeg har 5.000 guld, det kan jeg ikke se for at mit facegame, men det har jeg. Så der skal det bruges lidt, og så må jeg se. Det kan godt være, det er det sidste, jeg spiller den sæson. Det kan også godt være, jeg spiller en gang i weekenden, inden, eller sådan fredag, inden sæsonen slutter. Det må jeg se på. Men ja, vi skal have to Victory Royales. Det er simpelthen målet i dag. Ja, lad os komme i gang. Både skattekort. Ja, han er mindst. Okay, godt. Godt fik jeg ikke så. Okay, så der er ikke noget våben herop. Eller har du fået et våben? Der var en kiste. Den. Ja, den der hensmikkiste, men der var en snipe. Nå. Okay, jeg har fået et skattekort, og det er den her vej. Jeg henter skattekortet. Jeg vil ikke bare lige hernede. Ah, nej, det er ikke sagt. Du er kun 500 meter væk. Ja. Men det var en god en. Okay, jeg gav mig for mange mats i den. Jeg tror man fik 100. Hvor mange får man? 600. Men så... Ja. Det var ligesom. Ikke han crit lagde det så også. Du fik ikke sammen. Nej, han død. Jeg har et skattekort mere. Jeg har ikke en del. Den har også lidt 1 HP. Ja, ja, nice. Den er også lidt. Okay. Jeg har været en skræmmes to gange. Ah, det er ikke utænkeligt at have. Han brænder sig selv. Ah, det er også en trist måde at gå ud på. Han dropper sig selv. Det... Ja, okay. Super. Nå, okay, du vil gerne... Okay, super. Skal vi se om din streak... Men jeg vil faktisk gerne gå ned i launcheren. Hold da op, der var 4. Det var faktisk god. Okay, har du en guldshotgun? Ja. Okay, jeg er også god. Okay, super. Den er jo vundet, den her. Ej, det er den ikke. Tidlig kaldt. Ja, det er, men vi har godt lue. Holy shit. Fuck. Det er tryhard. En, det er okay. To, det er tryhard. Der er også en til. Ah, okay. Og der er en til. Og de har sat en... Der er en, der har en grenade om sådan noget. Ja, ja. Okay. Det er nu, hvor jeg skal se. Så må du bare være der grenade. Nok en. Nej, det skal jeg ikke. Ja. Det var bare sådan en næste, hvis der. Nå ja. Han har flere big. Crack. Nice. Nok. Det er ligesom det er set før i det game her. Og han har købt for mig. Så sparer alle mine penge. Næsten teammates. Ja, det kan vi godt kalde ham. Ja. Jeg har smidt min ting. Jeg har smidt min grenade også. Ah, okay. Jeg har smidt min anden ting. AR hedder den. Okay. Yes. Yep, det er lige med at finde ordene. Which would be fine, except the black box fell off. Jeg er også fuld match. Det er... Holy shit. Jamen, der er også... Okay, super. Kæmpe godt game, det. Holy shit. Crack. Get away, dude. Oh my god. Åh, der rammer den, ikke? Ja, du har taget en anden. Okay. Nå, men du er ikke dig. Nope, jeg ramte den 3 gange, men du er ikke nok. Men du er det en der. Den ikke der bas. Hvad er jeg hører skuddet? Ja, tak. Ramte en. 10 år. Nej, det er så ikke crack. Der kommer hun. Der er i hvert fald. Nej, de ramte ikke. Nå. Den er under os. Har man kommet op? Med 10, der er i hvert fald. Ud for skam. Jeg har fået en ned. Jeg går lidt ned, fordi jeg har fået en wood og kun ned. Og der sidder en her også. Hvad? Hvor fanden skulle han fra? Ham, det er en for 70 nu. Han prøver at spise ham ned. Hvor er det først, skal han? Ja, ved jeg længe. Han har ned nu. Der er også en der med, der spray. Jamen, det er så stort mand. Og der er noget. Nå, okay, ja. Kan du snipe ind der? Ja, men jeg prøvede, men så blev jeg læst om andre. Det er reloader. Okay.
Død. Han har det stramt. Hvad er der nogen her? Ja, der er en oppe. Ja, hej. Fuck min minje. Der er to, eller hvad? Jeg går, de vil irriterende lige her. Wait. Han blev tom. Han havde det, hvis jeg skal vinde. Awww. Oh, ja, oh, nice, godt, super. Ja, det er ikke det. Sådan, der klinger ligegyldigt. Ramte du dig selv? Nej, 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 jeg sådan, jeg prøver at no-scope med den, og så kan man ikke lige styre, hvor de rammer. Så ramte den lige på kanten af vores spil. Ja, okay. Og så er jeg bange for at blive for dig, men de one-shotter ikke 30 væk, åbenbart. Jeg skal aldrig drømme, jeg vidste ikke, man fik 600 mass i i skattekort. Og i befarven er ikke helt, helt mærkeligt i det. Jo. Det er ikke en bit er. Okay, han rammer godt med en pistol. Jeg skal bare lande på en pistol, jeg gider ikke åbne min kiste igen. Ej, det er... Ja, nok du må sats, vil jeg sige. Oh my god, så vi... Hvad er det, der larmer sådan? Det er lige foran os. Hvad er det, der larmer sådan? Jeg ved... Det ved jeg ikke. Er der jordskælv? Det kan det godt være. Skærmen ryster. Der er bare et kæmpe jordskælv. Ja, lidt. Prøv at stå stille. Hopper din skærm med os. Jo, det gør den. Hvad er det, der sker lige nu? Ja, det er... Nyt map. Nej, okay. Ja, jeg ved ikke lige. Oh, men der er nok nogen ind i shift, det er, men skattekortet er lige her. Frag han, men... Han har sikkert også en til mig. Han er low. Han er pickaxe! Åh, han er for højt op, never mind. Hvad jo, måske? Trust. Hvor fanden skal han langt væk? Mate, kom nu. Det var jeg sgu da ikke en pickaxe, det der, synes jeg nok lige. Jeg troede, der er noget i du. Det tror jeg ikke er noget. Nej. Jeg rammer 25 headshot, og det døde han af. Nej, det... Det vil jeg da også nok lige sige nok. Nej, han kommer. Han lander nu. Ja, der er ikke noget våben her. Nej, han løb. Jamen, så må vi pickaxe. Altså, én mand kunne næsten pickaxe. Vi skal bare lige have boksen. Ja. Jo, jo. Trust! Bare hold den inden. Hold den! Ja, ja, ja. Nej, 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 nej! Er det kritisk der? Please! Please! Ja! Yeah! Yeah! Løb! Og vi... Ja, og chillis der. Så gør vi. Væk, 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 væk. Og brug alle massene. Sådan at hvis de får, så skal de... De får ikke nogen mats. De er lige bag dig. Jeg løber. Det er fint. Tænk væk. Der er en granatlån her. Kom. Død. Det er også træls, at jeg får en granatlån, så. Åh. Ja, men det er virkelig træls. Ja, ah, der har vi fortjent bedre, synes jeg. Alt andet så er noget frugt. Ej, jo, Nates, det kunne det ikke engang nu. Men det er også lidt sad, at det er tredje gang i sæsonen, jeg lander direkte ned på lagmanen. Og alle tre gange har der ikke været et våben. Anden gang, jeg ved. Første gang var det. Ja, yeah, så min statistik, den er meget dårligere end din. Din er stadig ved 50%. Min, den er 0. Wait. Det er nyt. Det er simpelthen smadret en vault, eller hvad? Wait. Hvad er det, der vi kunne høre, der larmede, eller hvad? Ah, no way. Det må være... Altså, hvis... Det er no way, det ikke sket. Klokken 4, eller når det er, der hvor de opdaterer. Hmm. Okay, godt. Ramt. Nice. Ramt igen. Ja, correct. Meget low. Og ham, jeg kan få ham. Trust. Trust, jeg får ham. Aw, oh, what? Aw. Oh. Oh, what? What? Ramt den ene. Ja, det er ham, der har... Han er ikke correct. Jeg har kortet. Sådan. Jeg stjal det for dem. Det gør ikke. Jeg er væk igen. Ja, ja, super. Ty. Hvad er det lige nu? Det var også midt, man. Åh. Save him. Nej, den. Han fejlede mod en Io. Io'en er dum. Åh. Oh. Åh. Oh. Wait, han med smart liv. Wait, wait. Wait. Lige om ikke. Ja, ja. Det er godt. Get up. Nej. Han går ind. Han det er YOLO, han sidder, så han ja. Måske de prøver
Chop? Næh. Jeg choppede ham den ene. Jeg kører op igen. Anden år. Ja, jeg skulle lige sige. Det var da langt ned, det der. Så kan han da stoppe med at bygge op. Det er rigtigt. Kører så. Oh, fuck med mig. Okay, jeg er faktisk ved at køre. Nice. Super. Cracket. En sidder i toilettet. Cracket. Død. Har du skudt toilettet, eller hvad? Ja. En lounge. Der er en hukker. Ingen idé. Jeg er ikke ramt ham. Jeg er stadig ikke ramt ham. 13 blå. Okay. Han blev ramt 13 ham der. Godt. God damage. Han hedder Gunners. Det var sikkert ham. Ja. Ja. Det var ham, du fik kortet fra, tror jeg. Ja. Nå. Han havde en Chrome Victory og Chrome ting. Break Maiden. Der er han også, ikke? Han passer. Han launch. Han passer for launch alle, mates. Ja. Ah. Tak. Cracket. Ham. Han er du ikke cracked. Nej, jeg cracker den anden. Ja. Stop nu. Han er super. Ja, han bliver ramt af den der ep cracked. Men det er ikke så langt, så. Det var jeg godt. Ja, ja. Ja. Jeg skyder efter mig. Okay. Jeg har ikke klaret røgten snart. Sniper skyder. Jo tak. Jeg tror ikke, han er tilfreds, men altså. Han har ramt 60 ud. Jeg står og skyder efter. Ja, jeg vil opvinde med vaseren. Han dør på et tidspunkt, tænker jeg. Han har ramt, han er død. Goodbye, have a great time. Stop shooting, please. Yep. De er meget balanced, som jeg synes, jeg. Åh, han er ramt. Åh, han er ramt igen. Han er død. Snipe. Peek. Men jeg hopper op, fordi så kan du skyde dem på mig, hvis det er, så kan jeg hoppe ind. Åh, det går ikke galt. Nej, ja, han. Ja, han der en gang. Han hopper ud. Ja, ja. Hey, send mig nu. Ja, jeg tror, jeg ramte det der. Ja, ja han er cracked. Ramte du ham med det? Ja. Ham igen. Jeg skal lige reload. Hold op. Så lige stille. Jeg ramte ham. Ramte to gange. Tre gange. Ja. Ah, nice. 69! Let's go. Let's go. Hold, ja. endelig. Nå, målet er nået. Helt godt. Jeg er slet ikke broken, den der sniper. Altså. Nej, kæmpe specielt ikke sammen med en grenade-launcher, så er den faktisk ret dårlig. Altså. Ah, ja, virkelig. Jeg vil da gerne se competitive. Nej, det vil jeg ikke. Jo. Nej, oh, det kommer meget sjovt. Så en der. Mhm. Selvfølgelig tør jeg. Hvad med din brown, Victor Rolls? Ja, det kommer ikke til at ske. Shift. Airdrop. Ah, så hvis der er nogen, der når nok dies på en eller anden jord. Nevermind. Det var faktisk... Det var faktisk dumt. Ja, nok, jeg kan godt lade vente til, at jeg var tættere på jorden, faktisk. Fordi så er der nogen, der kan få den. Jeg tror ikke, der er nogen, der når den der. Okay. Det er dope. Se, den skal du spille med igen. Nej. Jo, nu har du fået den. Nu har du ikke noget valg. Det er det sgu da. Det er jo. Nej, det er et jordskæld, tror jeg. Ja, det er det. Det må det være. Ja. Den har mistet også bare liv. Ja. Ja, vi skal med den og ryste. Den der går bare. Shake. Crack. Men. Men. Åh, han har 3-4 hvid. Hvad? Nå. Men hvor er han henne? Så det er et rigtig godt spørgsmål. Wait, what the fuck? Ej. Fucking ninja! Oh. What? Så er de 3. Oh. Hacker. Ja, lidt. Au, jeg kunne ikke den. Han døde så brugt. Jeg vil rigtig gerne have med det dop, men med 15 HP, så tænker jeg sgu passe lidt på, hvor jeg lige... Er
lækker, lækker sådan en, der sætter med 2 Tak. Jeg skal ikke bruge noget. Det var da ikke så væk. Hov. Jamen, der er sådan en, ja. Lidt for at du ikke har en. Ja, det har jeg ikke. En launcher. Meget ja, jeg er rigtig. En launcher. Jeg tror, han dør. Han landte på launchpadet, den bitch! Nej! Okay, jeg skal lige reload. Wait, det ramte ikke? Ja, den er lort, den her, Dylan. Så dårlig. Der er en flint nok så meget bedre, så skal man ikke bruge den som shotgun. Så kan man skifte hurtigere over til en shotgun fra den. Meget bedre. Sådan, tak. Nej! Åh, jeg fik, jeg tror lige, fik... Ui! Ui! Det er fordi, man får en kone, når man vinder. Jeg blev lige vange. Ui! Skal lige tjekke. Hvis jeg så står 70 nu, så bliver du... Godt. Pyha! Pyha, pyha! Det var lige... Ui, jeg blev lige vange der. Ui, ja, Ej, altså, jeg har fået med fall damage, hvis han ikke ramte ned på sit launchpad. Wow. Oh my god.